Jeg vil bare gerne lige give en hilsen, inden jeg skal til der musikvideo. Og jeg er meget nervøs, for at sige det ret mildt, faktisk. Så kryds arme og kryds ben og kryds tunger og kryds hele kroppen, hvis I kan det. Det skal nok gå, men jeg er meget nervøs. Men jeg kommer ikke til at være på bloggen så meget de næste par dage. Så hvis der er nogen af jer, der har lyst til at gå ind og skrive et opslag for mig eller andet, så skriv til mig, så kan jeg godt lige finde ud af det. Så det er godt nok. Men her i morges, så fik jeg en besked, der var så overvældende. Det var så fedt. Det var noget fra noget, der hedder Miss Queen Scandinavia. Og de skrev, at de havde været rundt og kigge på min profil, og at det så pisse godt ud, og det jeg havde, det var det, de søgte. Om jeg havde lyst til at komme til casting her den 16. marts. Og hvis jeg går videre som en af de to danske modeller, så skal jeg repræsentere Danmark i Kina og alle andre steder. Det er så blæret. Så jeg skal til casting. Så det bliver spændende. Men have en rigtig god dag. Og kryds nu fingre for mig. Vi ses.